Velkommen til denne korte introduktion til litteratursøgning i Synopsis. I Synopsis kan man finde litteraturhenvisninger om diverse juridiske emner. Man kan enten bruge emneoversigten her midt på siden, eller man kan søge efter sit emneord i søgeboksen øverst på siden. Hvis man er interesseret i eksempelvis ministeransvar, kan man enten vælge statsforfatningsret i emneoversigten, eller søge efter ministeransvar her i søgeboksen. Når man når til denne side med forskellige emner, vælger man linket til ministeransvar. Når man kommer over på emnet ministeransvar, kan man se, at den først har nogle retsregler, og derefter en enkelt betænkning om ministeransvar. Under det kommer der henvisninger til bøger og artikler. I dette tilfælde er der kun en enkelt bog, og den hedder Ministeransvar og er skrevet af Jens Peter Christensen. Hvis man vil se, om biblioteket har denne bog, kan man søge efter den i sommeren, som findes på bibliotekets forside. Nedenunder er der henvisninger til artikler. Man kan se, hvem der har skrevet artiklen. For eksempel har Gorm Toftegård Nielsen skrevet en artikel, der hedder Magt under ansvar, som er trykt i tidsskriftet Lov og Ret. Der er også artikler for juristen, som JUR en forkortelse for, og en enkelt artikel for Ugeskrift for Retsvæsen. I nogle tilfælde, som for eksempel her Jens Elo Rytters artikel i Juristen, der er der direkte link til artiklen. Hvis der ikke er et link, så må man søge efter tidsskriftet på bibliotekets hjemmeside for at se, om biblioteket har det pågældende tidsskrift. Her er det vigtigt at bemærke, at når det drejer sig om tidsskrifter, så skal man søge på to forskellige måder, alt efter om det er et trykt tidsskrift eller et elektronisk tidsskrift.